alle parforhold de kommer ud for opture og nedture. Og jeg tror, man kan finde mange ting i den her roman, som man selv på et eller andet tidspunkt kommer til at berøre. Og jeg tror i hvert fald, at nogle af de ting, der er beskrevet i den her bog her, at det er noget, som de fleste kan ikke genkende mig til. Måske også få lidt inspiration fra den gode side af det. Men jeg kan jo kun så give Lars ret i det her ting. Jeg har jo læst den her bog, og jeg er også familiefar og alle de her ting, man skal til. Og der er meget, man kan genkende af sig selv. Der er meget, man kan genkende det her hverdagstema, som jeg tror sådan er, selvom den foregår i Florida, så er det lige meget, man bor på Nørrebro eller i Florida, fordi det er ikke geografien, der er afgørende for det. Så jeg synes faktisk, du rammer hovedet på søvn i forhold til, hvordan jeg som læser har oplevet at læse den, fordi jeg har også nogle samme alder som Emilie i bogen og sådan noget. Så den der, man kan identificere sig med hovedpersonen, det tror jeg er vigtigt for en bog. Så derfor så synes jeg egentlig, at det rammer også selv meget godt den følelse, jeg har haft som læser i den roman her. Men tillykke med udgivelsen, og jeg håber at I får lyst til at kigge lidt nærmere på det. Jeg ved, at Lars vil gerne signere en bog, hvis I skulle have lyst til at tage med hjem. Så vil jeg bare sige tak og held og lykke med bogen, og jeg glæder mig til, at vi måske kan arbejde sammen den næste. Selv tak.